Om lidt endnu en vejrudsigt, der lover godt byggevejr over hele Nyborg. Så hvis du ikke allerede har sikret dig en kudegrund på Nyborg.dk, så op på cyklen og afsted. I Danmarks Riges Hjerte Nyborg har vi netop nu kampagne på 13 udvalgte byggegrunde. Så hvis du drømmer om sådan noget her, eller sådan noget her, og hvis du ikke har noget imod at spare 250.000 kroner, så er det nu, der er godt byggevejr over Nyborg.